Hej, mit navn er Mark. Jeg har lavet den her lille video, som er løsningen på et lille problem, man kan opleve, når man skal printe sin SCL-kode ud i Siemens TIA-portal. Basalt set så ser fejlen sådan her ud. For eksempel den her FC-blok, højreklikker vi på den, og det er så den, vi vil printe vores kode ud fra. Så kan man se det her sådan, halve vindue, og man kan se cursoren her, det er som om, at man kan skrive ind i den, men man kan ikke se, hvad det er. Og det er jo rigtig, rigtig trælst. Og man kan også se, at den her, den ligesom er skåret næsten halvt over. Og det er der faktisk en helt simpel løsning til, som ligger uden for TIA-portalen. Det er simpelthen fordi, at ens indstillinger i selve, Windows her under Screen Resolution er forkerte. Man skal ind under Make Text and Other Items Larger or Smaller, går man herind. Og så ligger problemet ved, at den er på medium ved de 125% default, hvor man faktisk skal have den på 100%. Så vil man faktisk løse problemet. Og nu har jeg så ændret indstillingerne til 100%, og så kan vi jo lige prøve igen og se, om det hjælper. Og som I kan se, så kommer alt op, som det skal være, og man kan se, hvad man skal. Jeg vil dog lige knytte en bemærkning til, at når man har valgt de 100%, så trykker man bare Apply inde i det tidligere kontrolpanel, jeg viste. Og så beder den om at lige blive logget af, og så logger man af, og så logger man ind igen, og så er indstillingerne ligesom sat. Men det er sådan set løsningen på problematikken.